Facebook gør sine krav mere tydelige. Det er jo svært, fordi alle de her krav er jo relevante nok. Det er et spørgsmål om, hvilke der er relevante for hvem. Og jeg har jo ikke noget, jeg vil jo aldrig sidde og scanne sådan en her igennem som fuldstændig privat profil, fordi halvdelen eller op mod 2/3 af den, det handler om hvordan annoncører og udviklere og så videre, så måske man ligesom kunne sortere det ud i forhold til hvem der har brug for at læse hvad, og ikke bare et stort uoverskueligt dokument, som Facebook sikrer sig selv med. Hvad er det for nogle 10 hovedpunkter, der er interessante for mig som almindelig privatperson, forbruger af Facebook og vide. Og så måske bygge dem op i nogle links på en måde, så man ligesom kan få flere og flere detaljer omkring det, i stedet for sådan en fuldstændig klassisk disclaimer dokument her, som er fuldstændig umuligt at komme igennem alligevel, og for så vidt temmelig meningsløst også, og i øvrigt også er skrevet for Facebooks skyld og ikke for min skyld.